Hej sammen, velkommen til den her video. Så i dag der vil jeg lave den første barntur i år 2018. Det virker som om jeg rigtig godt kan lide at se de her barntures. Og jeg får stadig kommentarer og likes og sådan noget på de andre jeg har lavet. Så jeg tror godt I kan lide at se dem. Men i dag der vil jeg simpelthen lave en, altså den første her i 2018. Jeg ryddede op i mit slag i går, og jeg har egentlig ikke stillet så meget anderledes end i den sidste barntur jeg lavede. Men jeg håber at I vil se den alligevel, så lad os bare komme i gang. Vi starter med, at her der har vi den første stel, og derude foran, der ligger alle mine slikemennesker altid bare. Så ja, forresten, hvis I vil se en video, hvor jeg viser alle mine slikemennesker, og jeg viser alle mine slikeheste, så må I gerne skrive ned i kommentaren, fordi så kan jeg nemlig godt filme sådan en video til jer. Men herude foran, der har jeg i hvert fald bare alle mine slikemennesker. Så har jeg lige noget tape og nogle clips, der ligger, som jeg lige har brugt til noget engang. Og så har jeg sådan to sadelbukke til at sadle hovedsøg på, når man sadler op. Og så har jeg slide vaskepladsen til at stå her. Yes. Og så har jeg den her lille slidebog, som der har været med i de fleste af de barntours, jeg har lavet. Så yes. Hvor jeg sådan har krydset af, hvilke nogen jeg har, hvilke nogen jeg ikke har. Den her, den er godt nok fra 2016, tror jeg faktisk, den er fra. Nej, den er fra 2015, hvor jeg har haft den i lang tid, så. Og så har jeg krydset af selv med det, jeg har, og det, jeg ønsker mig. Men den er selvfølgelig fra 2015, så der er mange hæsten, som man ikke kan få mere. Eller mange hæsten i hvert fald, som hvad hedder det, som der ikke er der i, af de nye, der er kommet. Men her i den store stald, der er der fire bokse, og der har jeg så ja, fire hæste til at gå. Og så hænger der fire sadler også, som jeg også kommer til at vise i en video, hvis jeg ikke allerede har vist det. Det tror jeg, jeg har. Men herinde, der har jeg i hvert fald ja, en hest. Nu vil jeg ikke lige sige navnet og sådan noget, fordi hvis I gerne vil se en anden video med det. Men herinde, der har jeg i hvert fald fire heste, og så hænger der en lyskæde. Og så står der en sådan en grev, og så står der en kost. Og så står der lige en strillekasse, der lige skal sættes på plads. Og så hænger der ellers bare fire sadler. Og så sidder der sådan nogle, en lumbanens traktor der, og en lumbanens traktor der. Det er så godt nok lige faldet ned. Men det er så, man kan stå her midt på staldgangen og sadle op også. Og som I kan se, så vender min slikestal sådan omvendt, eller hvad man vil sige. Mange vil nok stille døren herudad. Men jeg synes, det er ret bøvlet at sidde med, og især også, når jeg skal filme, så er det ret bøvlet at sidde med, at der er den der væg. Og det er derfor, at jeg sådan har vendt den på den her måde. Men herovre ved siden af, der er der så folden til de her, så jeg kan godt lige se, hegnet ikke lige matcher, men ja, sådan er det lige, fordi der ikke var nok i det brune. Men det er så til de her, der går herinde, det er så deres fold, der står her. Men ved siden af os, der har jeg det her stykke papir, hvor jeg skriver videoforslag ned i, og jeg skriver navneforslag og ønsker og sådan noget. Så, altså sådan en slikønsker eller alt sådan noget. Og ja, jeg videoforslag og alt sådan noget. Så den ligger bare lige her. Så har jeg slikvognen til at stå her, og det sådan hovedtøj, jeg kan lige huske, hvad det hedder. Ja, i hvert fald det, der fører med til, som der kan sidde på hestene. Det her, det kan passe sjællandsponyerne. Jeg har ikke prøvet på nogle af mine andre heste, men jeg tror måske godt, den kunne passe nogle af de heste, der har et lille hoved, og en, som er meget tynd. For eksempel en af dem, som man fik i juleklænderen fra 2015 eller 16. Den tror jeg måske godt, den kunne passe på, for den har et meget smalt hoved, og så har den også, altså den er ikke særlig sådan bred i det. Så yes. Men det ligger i hvert fald bare altid herude, så yes. Så har jeg her, der har jeg så udstyrsrummet, som der står på skiltet, men det er rigtig foderrummet. Det er fordi, jeg har lavet dem om, fordi foderrummet er en del større end udstyrsrummet er, og da de her foderskåle, de fylder ret meget, så er det lige bedst, at jeg havde det største rum til det. Så ikke lige tager af, at der står udstyrsrummet. Men herinde, der har jeg i hvert fald sådan en dør her, så når man kommer ind, så over i den her side, der står der lige en høballe, og så står der to poser foder, eller to sække. Over i den anden side, der ligger der frugt og grønt, fordi jeg har ikke lige noget sted, jeg kan lægge dem, fordi den kasse, jeg plejer at have dem i, der er der, den bruger jeg lige til at have gamasje og sådan noget. Så det ligger egentlig bare lige der frit. Så har jeg ellers alt det foder her, og jeg har lige spanden her til at stå med, ja, til at stå her, som jeg plejer at blande foder og sådan noget og have foder i. Og her i den, og I skal ikke, de her plader, hvis I undrer, hvorfor de er der, det er fordi, at jeg har katte, og ellers så tror jeg måske, de spiser det, hvis de her ikke lige ligger der. Men det har de så ikke gjort endnu, og de har ikke vist tegn på, at de vil spise det, hvor jeg kan se det, så ja. Men her i, der har jeg i hvert fald noget dværghamster og kanin og marsvin foder, fordi jeg har selv både dværghamster og guldhamster og kanin. Og så har jeg bare lige det her foder, noget de ikke får, for jeg synes ikke, der er så meget, det, altså
det er sådan ret kedeligt for dem, så det har jeg, så det bruger jeg bare her til slide. Og så en gang imellem til dem, men jeg bruger det primært til slide. Så yes. Så det ligger der, og altså når jeg har taget noget foder i spanden og puttet over en af boksene, så har jeg altid det var lige mit ben, der var her. Så har jeg altid bare hældt det over igen, i stedet for at smide det ud, fordi det kan man lige så godt. Herovre i den anden, der har jeg noget mysli, som jeg bruger som mysli til dem. Så har jeg herinde, der har jeg havregryn, som jeg bruger som mash. Jeg hælder ikke vand i, som man normalt gør, fordi det er virkelig stort svineri, tror jeg. Så jeg bruger det bare tørt. Så ja, men det er i hvert fald mash. Og jeg mener også, jeg har vist mit foderrum og mit udstyrsrum før. Nej, udstyrsrum jeg tror ikke, jeg har vist, men jeg mener, jeg har vist foderrummet, men sådan er det lige. Så får I bare at se igen. Og så har jeg så hø i denne her. Yes, så den ser sådan noget. Så det er foderrummet. Herover der har jeg så, der står der så foderrum, men det er jo så udstyrsrummet. Okay, nu vælter din sæde ned. Super flot. Udenfor der ligger lige en masse dækner, fordi de kan lige ligge inde i selve udstyrsrummet. Men der er ikke lige nogen sådan dør her ved udstyrsrummet, fordi det er bare sådan en lav kant her, der er på. Men når man kommer ind, så hænger der herover, der hænger der en opslagstavle, jeg har lavet. Hvor der bare hænger en roset og lidt infopapir og sådan noget på. Yes. Så dernedenunder, der er der en pose godbidder og nogle forskellige sådan plejeprodukter. Så står der ved siden af, der står der den kasse, jeg har haft de her grøntsager i. Den bruger jeg så til at have gamasher i. Ja. Så har jeg herovre, der har jeg to kroge, hvor på den ene, der hænger der grimer. Og på den anden, der hænger der sådan en kardeo, og der hænger et bideløst hovedtøj. Og nogle hjælpetøjler, tror jeg også, og sådan noget. Yes, så har jeg en strilekasse her, og jeg kan ikke huske, fordi jeg har nemlig to. Den anden strilekasse her, den plejer også at stå herovre, så den kan jeg bare lige tage og se på plads. Men i den her, der har jeg sådan nogle ekstra lumbanskrimer i. Og i den anden, der har jeg så, ja, selve strilerne, jeg skal lige åbne. Sådan der. Der har jeg selve strilerne, der ligger lige noget sne, eller noget vand, jeg har brugt for julekalenderen. Men her har jeg så striler i, og der har jeg så fire striler, fordi jeg har sådan to at være. Ja, så to blå og to sorte. Jeg tror ikke, at I kender dem her, men de blå, det er ligesom sådan en plastikstril, og den sorte er så en lidt blød stril, eller med sådan nogle hår på. Yes. Videre herinde med udstyrsrummet. Nu har jeg lige væltet begge de sadler ned, der hænger her, og det er super flot. Og ja, det er altid bare så umuligt, det her. Sådan der. Men herover, der har jeg lige nogle underlag til at ligge. Jeg har ikke dem alle sammen til at ligge der. Jeg skal lige have lagt dem ud, så de alle sammen er der. Og så hænger der ellers de her to papirklipskroge, som faktisk er virkelig gode at bruge. Virkelig gode at bruge til sådan nogle hjemmelavede ting. Og hvis jeg også gerne vil have en sådan tips til sådan nogle hjemmelavede ting, man kan bruge. For eksempel de her papirklipser, som du kan bruge som sadelholder. Så må jeg også gerne skrive ned i kommentaren, for jeg har nemlig et par stykker, jeg godt kunne vise jer i en video, hvis du var i gang med at se dem. Men der hænger i hvert fald også bare, ja, to sadler og to hovedtøj, transer. Og så hænger der faktisk lige tre slikeskeletter, for det er begyndt at gemme, som man ligesom kan bruge som hestepas, når man f.eks. filmer video eller sådan noget. Så det er også mit udstyrsrum. Så har jeg herover, der har jeg min udendørs ridebane, som selvfølgelig kan gøres til indendørs, fordi jeg har taget fra den her stald af. Men det er ellers bare dressurbanen. Jeg har ikke alle bogstaver, og jeg har ikke alle dem her, fordi de bliver ret nemt væk. Men sådan er det, så jeg har den her lille dressurbane, og den kan også sagtens bruges som springbane. Jeg har også en kæmpe stor springbane, som er det her hvide hegn, men det bruger jeg til folde. Så derfor har jeg bare lige den der lille en. Men hvis jeg skal bruge, for eksempel hvis jeg skal lave et stævne en gang, så har jeg sådan, at jeg kan tage og have en stor indhegning. Eller ridebane. Hvis vi så rykker herover i den anden side, så ser det bare sådan her ud. Allerførst, der har vi herover den helt store stald. Ja, hvor der går nogle heste, ja, der er navneskilt ind i den her stald også. Fordi der har jeg lavet på det tidspunkt. Så den fik jeg ryddet op i går, for der lagde alle hestene bare ned og sådan noget. Og lagde lidt huller til buller. Men den fik jeg ryddet op i går også. Yes. Herude ved siden af, der har jeg så alle de resterende heste, jeg ikke har en boks til. Og jeg kunne sygt godt tænke mig, den der kæmpe stald, jeg kan ikke lige huske, hvor den er fra. Hvor der er mega mange bokse i, der er lavet af træ, og så kan man ligesom åbne og lukke lågerne. Fordi jeg siger så bare, at alle de her går i løsdrift, og jeg ved godt, det er overdrevet mange heste, jeg ikke har en boks til. Men sådan er det lige, så ja. Så det her er simpelthen alle de heste, jeg ikke har en boks til, som jeg har fået stillet op. Der er så lige nogle af dem, der er ved at vælte og sådan noget.
Men ja. Så her kan I se, at jeg bruger noget af den hvide indhegning, og den går kun fra den der boks, og så herover eller stald, og så den her stald. Og så siger jeg ligesom, at de kan gå derinde bagved, og så der læ, fordi jeg har ikke noget, jeg kan bruge til det. Og jeg har ikke så meget plads lige tilbage på mit værelse, hvor jeg kan have det. Men sådan er det lige, og de går bare lige her, dem jeg ikke lige har en stald til. Eller en boks. Så yes. Og jeg tror ikke, den der kæmpe stald, den er slet ikke nok til alle de her heste heller ikke, men jeg kunne godt tænke mig, den alligevel. Men ja. Og så har vi her den sidste stald, som er den med tre bokse i. Og der går der så fire heste inde, fordi der er en, der har et føl her. Men ja, der er bare de her tre bokse. Og så ligger der lige noget her, jeg har brugt til at lave et hønnet med. Men så er der ellers også bare den her dør, og jeg bruger ikke den her stald så meget lige pt. Men det vil jeg gerne begynde på at gøre lige på et tidspunkt, når jeg lige sådan får tid til at sidde og lege med det. Fordi det er der virkelig ikke særlig meget tid til. Men ja, så den har jeg i hvert fald. Og så har jeg over ved siden af den, der har jeg så alle mine spring og sådan dekorationsting til banen. Og den vil jeg også, det vil jeg også gerne lave en video med, hvis I gerne vil se det. Så ja, der er så sådan dekorationsting står derinde, og så står der sådan mur og springstøtter, og så ligger der bum her. Og så er der de der bane, nogen, og så er der vandgraven, og nogle støtter der, og et militært spring, terrænspring. Og så har jeg her, der har jeg den her kasse, hvor jeg har nogle hjemmelavede ting i. Ja, ellers bare, ja, noget udstyr og nogle ting. Og så har jeg den her, hvor jeg også har sådan noget forskellige udstyr. Den er ret tom lige nu, fordi alle dæklerne plejer at ligge her i. Det ligger også i et navneskilt, der er faldet af. Men der har jeg også, ekstra sadler og transer og sådan noget i. Yes. Så det er faktisk sådan, hele min slaggård er. Jeg valgte at lave en allerede igen. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, det er så forfærdeligt langt til siden, at jeg har lavet en. Men jeg synes bare, at det trængte til, at jeg lige skulle lave en lille opdatering til om, hvordan at, det ser ud. Og nu var jeg ryddet op i det i går, så tænker jeg, at så kan jeg filme det. Den her video er blevet ret lang i forhold til sådan, de andre, jeg har lavet, tror jeg. Men jeg håber, I kunne lide den alligevel. Husk at like, abonnere og gerne smide en kommentar. Og så håber jeg, at vi ses i næste video. Vi ses. Hej hej.